Dette er en Capri-Sun, eller Capri-Sun. Jeg ved ikke, hvordan det skal udtales. Men det er altså en rigtig god juice. Og som I kan se, er der mange sådan forskellige frugter, som appelsin og mandarin og en lille smule citron. Kan man også lige se det? Og så er den altså vegetarisk der, men jeg er ikke vegetar. No, no. Og ja, jeg synes altså, at Capri-Sun, det er den bedste juice, hvis I spørger mig. Den smager bare dejligt. Og der findes også en anden udgave med sådan nogle lidt eksotiske frugter. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Men det er også Capri-Sun-mærket. Denne video er ikke sponsoreret.